Vi analyserer musik. Lige nu er vi i gang med at analysere klassisk musik, og så spiller vi også meget selv. Vi er jo sat sammen i et band, og så prøver vi at finde nogle gode måder at spille sammen på. Og så har vi nogle gange nogle projekter, hvor vi enten spiller koncerter eller laver teaterkoncerter osv. Vi spiller musik, og så lærer vi ting om noder, hvor vi lærer at læse dem. Musik er en del af mit liv. Altså, jeg har altid kunne lide at spille musik, og så også fordi jeg synes, det er sjovt. Og så også fordi jeg selv spiller trommer, og sådan, det er jo bare en del af mig. Stemningen i klassen, den er rigtig god. Vi er alle sammen på bølgelængde, kan man kalde det, og vi har samme musikinteresser, så det passer meget godt. Altid glad. Alle er glade hele tiden. Altså musik, hvis nu vi spiller et nummer, hvor jeg for eksempel spiller keyboard, så skal jeg øve mig på, at jeg spiller på det keyboard. Er det værd musik? De er meget flinke. De er rigtig flinke. De er mega seje. Jeg elsker dem. Fordi at musik, det er mega fedt, og det er sundt. Hvis du har stress, så er det også sundt at høre musik. Ja, mig og nogle af de andre, vi bruger det meste af vores frikvarter på at sidde herinde og spille og sådan noget, fordi det er sådan, det er det sjoveste. Men med hensyn til timerne og sådan, der spiller vi ikke så meget lige nu, fordi vi skal analysere rigtig meget. Sådan. Vi skal lige have det basiske på plads og sådan. Så, men ellers så spiller vi rigtig meget. Så det er ikke sådan, at man skal være en fantastisk dygtig rockguitarist for at gå her, men synes man, at det er det fedeste, så er det det, man skal bruge tiden på.